Ungdomslandsholdsspiller han også. Ja. Klart livs. Kom ind i hvert fald på TV2 Sports i begyndelsen af november. U20-turneringen i Danmark. Det er godt sat sammen med hjemmeholdet og scoring fra Jimmy Elmgaard. Og det er sådan en bankmand med attitude. Godt spillet. Ja. Rigtig godt spillet. Til Jimmy Elmgaard. Og bliver ved med at holde bolden i gang. Flytter den hurtigt rundt. Kolding-forsvaret. København-forsvaret kan ikke følge med. Det er også, kan man sige, mere eller mindre i hvert fald et taknemmeligt program PT for dem. Ja. Der er ikke noget Skjern, der er ikke noget Aalborg. Nej, men. Eller BSV. Men der er... Der er ikke meget slinger i valsen. Man skal være klar hver eneste gang. Jævnbyrdigheden er kolossal. Vi har også set flere resultater, der har... Altså Aalborg, som på